Hej, mit navn er Kim. Jeg har konsulentvirksomheden Business Service 357. Jeg hjælper virksomheder med at blive skarpere på deres kommercielle arbejde, udnytte potentialet i deres organisation bedre og sørge for, at deres strategier er noget, man lever frem for bare at beskrive dem. Et element af det her er jo at arbejde med organisationsudvikling, lederudvikling, kompetenceudvikling og også at sørge for at have de rigtige mennesker på de rigtige pladser. Derfor så kommer rekruttering ind i billedet. Jeg har lavet et koncept, der hedder Mental Immersive Recruitment, som jeg gerne vil komme lidt ind på i forbindelse med rekruttering. Grunden til, at jeg gør det, er, at jeg synes ikke, at vi gør rekruttering specielt godt i dag. Jeg har studeret mange jobannoncer og synes, at den måde, vi sætter jobs op på og udbyder dem til markedet, i mange tilfælde giver en masse begrænsninger for kandidaten til virkelig at folde sig ud. Vi vil jo gerne have de bedste kandidater, der søger os, og de kandidater, der søger os, de viser det bedste af dem selv frem i deres pitch. Jeg prøver at give nogle eksempler. 3 til 5 års erfaring som managementkonsulent eller noget tilsvarende. Det er en linje for en rigtig annonce. Det er jo ikke en kompetence, vi efterspørger her, det er en erfaring. Og vi spørger implicit efter en kompetence, som vi ikke har defineret. Så vi overlader til fantasien til kandidaten og finder ud af at sige, hvad mon de mener, jeg skal svare på det her. Et til. Du arbejder struktureret med problemløsning, analytisk og med udgangspunkt i fakta. Det er jo faktisk nogle gode ting, men det er også meget generelt. Hvor skal man ikke gøre det? Og det igen, så bliver det lidt svært for kandidaten at svare. Skal man sådan tjekke af og sige, yes, det er lige præcis sådan, jeg arbejder, og hvordan vil man i øvrigt dokumentere det i sin ansøgning? Du har 5 til 10 års ledelseserfaring. Det kan man godt dokumentere, men det er en erfaring, man efterspørger her, og ikke en kompetence. Hvad er det for en kompetence? Ledelsesmæssigt. Vi mener, man har lige præcis, når man har været leder mellem 5 og 10 år. Og leder for hvad? Leder for hvilken opgave? Leder for hvilke mennesker? Leder i hvilke situationer? Denne her var sjov. Den kunne jeg ikke lade være med at tage med. Din personlighed er afgørende. Og uddannelsesmæssigt har du en akademisk baggrund. Det er 2 meget forskellige ting, vil jeg sige. Det er godt for kandidaten, at personligheden er vigtig. Det synes jeg er rigtig godt af. Det tror jeg, mange af os sætter enormt stor pris på. Men der var ikke nogen nærmere beskrivelse af, hvilken personlighed, og hvad for nogle ting er personligheden, og hvorfor er personligheden vigtig. Blot personligheden er vigtig. Og så kan man jo sidde som kandidat og gætte på, kan nok vide, hvad for en personlighed jeg skal have. Den uddannelsesmæssige side, det kan man beskrive. Vi overlader mange ting til kandidatens fantasi, men på en måde, hvor vi indikerer, at vi vil gerne høre noget bestemt, men vi fortæller ikke helt hvad alligevel. Jeg kunne godt tænke mig at åbne det endnu mere ud. Jeg ved godt, at det er nemt at kritisere og revse, men prøv at forholde dig kritisk til din egen jobannoncer. Prøv at læse dem, og prøv at sætte dig ind i ansøgerens sted og tænke, hvad vil du svare, hvis du var i deres sted? Hvad vil du skulle beskrive? Og vil du kunne præsentere dig selv ud fra den tekst, ud fra det oplæg, der er i jobannoncen? Det er der, jeg mener, at det her koncept, Mental Immersive Recruitment, kan hjælpe. Immersive betyder dybdegående, hvis man oversætter til dansk. Det er jo ikke et ord, jeg har opfundet i hvert fald. Jeg har fundet det, kan man sige. Men immersive learning findes allerede i dag. Og det er metoder, man bruger med fordybende læring, hvor man bruger virtual reality, gamification og sådan nogle værktøjer til at få nogle flere processer i gang i hjernen, til at bedre kunne huske, hvad der foregår, og det at komme dybere. Kunne man også godt i rekruttering, det har jeg ikke med her. Derfor kalder det Mental Immersive Recruitment. En fordybende måde at arbejde på, så vi får aktiveret i hjernen og personen meget mere i hele forløbet. Vi ved jo alle sammen, at spørgsmål og dialog aktiverer og skaber mere interaktion. Der vil være nogle ting, som er det samme. Der vil stadigvæk være en profilbeskrivelse, der vil stadigvæk være en søgning af en person, og der vil stadigvæk være en onboarding-proces.
Der, hvor stor forskel kan komme, det er på selve jobannoncen. Jeg vil gerne gå op med den klassiske jobannonce. Der skal være et pitch af virksomheden, naturligvis. Men lad være med at lave det sædvanlige pitch. Prøv at lave det mere interaktivt. Læg nogle link til nogle bestemte ting, I gerne vil have, at kandidaterne undersøger på nettet. Så hvis de læser det her, det kan være nogle kundecases, det kan være nogle teknologier, det kan være noget, vi har skabt på markedet, det kan være noget omkring organisatoriske forhold, men noget, vi kan skrive til kandidaten, og så sige, hvis du forstår det her, så forstår du vores virksomhed langt bedre. Så skal opgaven beskrives, og det her er den store forskel ligger. I stedet for at vi beskriver profilen, så skal vi beskrive opgaven. Og det kræver naturligvis, at man arbejder med opgavebeskrivelsen på en helt anden måde. Når det så er gjort, så kan vi begynde at stille spørgsmålene. Spørgsmålet kunne være, det her det er eksempler, men spørgsmålet kunne være, tænker du, at der er noget, vi som virksomhed og du som kandidat skal være specielt opmærksomme på, eller tage forbehold for, eller overveje, når vi skal løse sådan en opgave, som den er? Hvordan kunne du forestille dig, at du ville løse den her opgave? Hvordan vil vi i øvrigt kunne se resultatet af din indsats i vores organisation? Hvilke nogle ting fra dit CV, hvilke læringer, hvilke kompetencer, hvilke erfaringer har du med, som du synes er relevante i forhold til den opgave, vi har? Og endelig kan du lige give mig 3-5 faglige og personlige kvalifikationer, kompetencer, som du mener er relevante og som du har og kan bruge i det her job. Så skal vi selvfølgelig beskrive, hvad vi kan tilbyde, job, organisatorisk niveau, alle de her ting, medarbejderforhold, goder, hvordan vi er som kultur, hvordan vi jo gerne vil sælge os som virksomhed. Og endelig kan man godt forestille sig, at der er nogle formelle krav, der skal være opfyldt. Du skal have kørekort. Der er noget bestemt teknologi, du skal kende til. Du skal have et familieliv, som gør, at du kan rejse 30, 40, 50 dage om året, eller hvad det nu måtte være. Er det her nemmere? Nej. Selve opgavebeskrivelsen og opstillingen af profilen, opgaveprofilen, bliver mere kompleks. Jeg har en model, jeg arbejder med. Den skal jeg ikke gennemgå her. Og der tager vi udgangspunkt i de udfordringer, virksomheden har i markedet, de udfordringer, virksomheden har med sine processer, de udfordringer, virksomheden har med sine kompetencer i forhold til det, man gerne vil opnå i markedet, og de ledelsesmæssige og managementmæssige forhold, som det her det skal passe ind i, og specielt hvis det er ledere, og selvfølgelig, hvor indgår det her i den sociale kapital, i hele den organisatoriske kultur, og det overordnede formål med alt det, vi laver. Når det er sat på plads, og vi begynder at få kandidater ind, så kommer jobsamtalen. Og jeg mener samtalen. Det er ikke et interview. Det er ikke en præsentation. Det er ikke en gennemgang af CV. Det er en dialog. Det er en dialog, hvor vi sammen med kandidaten forholder os til matchet mellem kandidaten, personligheden, erfaringen, kompetencerne og den opgave, der skal løses. Når vi har fundet en kandidat, så kommer onboarding-processen. Og jeg mener ikke introduktionsplanen, jeg mener onboarding-processen. Det er en proces, der for mig løber over 6 til 8 til 10 måneder, hvor vi skal sikre, at vi bringer kandidaten op på det niveau, som vi rent faktisk har ønsket fra starten og planlagt. Det er der indimellem nogle begrænsninger for. Mennesker vil rigtig gerne bidrage hurtigt og vise sig frem, vise resultater, være nyttige. Og dermed så bliver der stor risiko for, at man som kandidat falder ind i gammelkendt adfærd, eller man retter ind og finder ud af, hvordan arbejder det i den her organisation, så gør jeg i øvrigt bare det samme som dem. Nogle organisationer inviterer sågar endda mere eller mindre bevidst til, at man lige retter ind, kommer ind på linjen og går i samme række som alle de andre i organisationen. Og det er jo da en sikre måde at sikre, at der ikke rigtig kommer noget nyt ind i virksomheden på. Jeg kan hjælpe dig. Jeg har menukort. Jeg behøver sikkert lave det hele. Jeg kan hjælpe dig med dele af det.
Det kan være, at jeg hjælper dig med opgavebeskrivelsen. Det kan være, at jeg hjælper dig med annoncen, beskrive annoncen. Jeg kan hjælpe dig med at lave en plan for annonceringen. Jeg kan også hjælpe dig med at læse ansøgninger og udvælgelse af ansøgere. Jeg kan hjælpe dig med test. Jeg kan hjælpe dig med samtalerne, den sidste samtale, den afgørende samtale, og jeg kan hjælpe dig med onboarding. Det er op til dig, og det er et spørgsmål om, hvor meget organisation du selv har, hvor mange ressourcer du har til at gøre de her ting selv. Hvis du gerne vil snakke med mig, kan du ringe til mig på 21 32 89 72, eller skrive en mail til mig på businessservice357kh@gmail.com. Jeg har også lavet et eksempel på en jobbeskrivelse eller en jobannoncebeskrivelse, som du gerne vil få. Og hvis du vil have det, så skal du lige sende mig en mail, så vil jeg sende den til dig.